Hej alle sammen. I den her video, der skal vi se, hvordan det er, at vi tilgår de opgaver, der er i vores specifikke afdeling. Jeg har navigeret til siden geonode.dk og klikker på login. Her indtaster jeg mit brugernavn og min adgangskode. Det er det samme brugernavn, som I bruger til at logge ind på jeres webmail eller jeres PC'er. Og det er også den samme adgangskode. Når jeg indtaster brugernavn og adgangskode, så klikker I på log på. Når jeg er logget ind, så bliver jeg taget til en side. Her der kan jeg se nogle profiloplysninger, nogle sager, og for mig specifikt, så har jeg også en administrationsfane. Men det, der er relevant for jer, det er projekter. Så vi klikker på projektmappen her, og bagefter på opgavestyring ude i højre side. Så bliver jeg taget til min opgaveoversigtsside. For at se de opgaver, der er relevante for jer og jeres afdeling, der klikker vi på det blå filterikon heroppe. Klik en gang, og så vælg den afdeling, I godt vil se opgaverne for. Jeg synes, vi skal se opgaverne for afdelingen 106, og jeg klikker derfor på dette filter. Her der får jeg et overblik over, hvilke opgaver, der ligger i afdelingen, hvilke der lige er kommet ind, hvilke der er under behandling, og hvilke jeg ikke skal gøre noget ved. Det er herindefra, I kommer til at håndtere opgaverne i afdelingen. Tak fordi I så med.